Hej, og velkommen til en ny kældekrimi-video. I dag skal vi tale om det såkaldte diodetræk. Hvad er det for noget? Hvordan er det, det fungerer? Alle modelbanen folk kender det. Dårlige forbindelser fra skinner til lokomotiv. De hjælper at rense skinnerne lidt, og det hjælper især at køre meget på dem. Når vi som mig bruger et PC-program til at styre banen på, så har vi brug for nogle tilbagemeldinger. Tilbagemeldingerne de fortæller, hvor der er et tog på skinnen, og hvor der ikke er noget tog på skinnen. Det er altså programmets øjne, kan man sige. For mærkningsfolket der er en populær måde at lave de her tilbagemeldinger på at bruge den ene af skinnerne til tilbagemelding og den anden så som hidtil til 0. Det er let og billigt. Den eneste ulempe er, at man nu kun har én skinne med 0 og ikke som 2 før. Det går som regel fint, bare spørg toskinnefolket. Men der findes faktisk en let og enkel måde at få 0 tilbage i den såkaldte kontaktskinne. Det hedder diodetrikset. I denne video der vil jeg vise jer lidt om, hvordan jeg har etableret det her på hele Gellerkøbing. I alt har jeg monteret ca. 130 dioder. Jeg vil nu med et lille eksempel prøve at vise, hvordan diodetrækket virker. Her har vi en skinne, hvor den inderste her det er kontaktskinnen, og den yderste det er nulskinnen. Så vi prøver at sætte, og jeg ved, at den her skinne den har tilbagemeldingsnummer 56. Så sætter jeg nummer 6 skinnen på. Ser vi, at nummer 56 bliver besat. Hvis vi prøver at køre med den lille køf, den kører fint. Hvis vi prøver at kigge på slutlanternen på køffen, hvor vipper den op, kan vi se, at der er lys på. Den står jo på nullen. Prøv at løfte den op her. Nu står den på kontaktskinnen, så der er ikke noget lys i. Der er ikke nogen 0 i kontaktskinnen endnu. Så prøver vi at sætte vores diode på. Det der er vigtigt, det er at katoden skal vende over mod kontaktskinnen. Sådan. Vi prøver igen at kigge på vores slutlanterner. Vi kan se, at der er lys i nu, når den står på 0, vi vipper den over, så den står på kontaktskinnen, og der er også lys i. Det tyder på, at det virker. Så kan vi prøve at isolere nulskinnen, for at se, om den kan køre alene på kontaktskinnen. Så er der ingen forbindelse der. Prøv lige at fjerne dioden. Sådan, så prøver vi at køre med den. Det vil den ikke. Det forventer vi heller ikke, den skal kunne. Vi prøver at sætte dioden på. Vi vil have forbindelse. Jeg tror, der er nu. Sådan, så prøver vi at køre igen. Og den kører. Ind i dioden. Det virker. Det virker. Vi kan også lige prøve at tjekke, at tilbagemeldingen stadigvæk fungerer. Vi kan gå og vælge tilbagemeldinger. Vi kan se, at nummer 56 er besat. Dioden er på. Vi kan pille den af, og 56 er fri. Det fungerer altså. Dioden, som sagt, den har en ring. Man kan se, at den har en ring i den ene side. Og der hvor den har en ring, det er katoden, og den skal være over mod kontaktskinnen. Den anden, som ikke har nogen ring, den skal forbindes til 0. Hvordan kan vi så montere dioderne? Det enkleste, hvis man bruger C-skinner, det er nok at montere dem ned under C-skinnen, som jeg har gjort her. Her kan vi se, at dioden er løjet fast. Det er katoden, der er løjet fast her til tilbagemeldingsskinnen, og anoden, den er løjet fast herover på nulskinnen. Strømmen kan så løbe her fra nulskinnen ud og over i tilbagemeldingsskinnen, men det kan ikke løbe den anden vej. Man skal selvfølgelig sørge for, at der er en god isolering her, hvor vi passerer fasen. Hos mig, der havde jeg jo allerede monteret alle mine skinner, så der kunne jeg ikke gøre det. Tænker jeg, at der er nogle små moduler. Her ser vi, at der er løjet 8 dioder fast. I virkeligheden så
på min der er jo så 16 på de her bom på S88 moduler. Så jeg simpelthen gjort det, at jeg bare taget sådan et lille stykke hulplade, monteret dioderne, anoderne herinde i midten, bliver løjet fast her, og en ledning tilbage til 0. Og for hver af katoderne bliver løjet en ledning fast og sat ind i S88-boksen. Hele modulet bliver så sat fast med dobbeltklæbende tape eller nogle af de her klæbepuder. Simpel måde at gøre det på. Som dioder, der har jeg valgt at bruge 3 amperes dioder. I beskrivelsen på videoen, der kan I se linket til hvor jeg købte mig, hvad der er for en type. Min Eggers, den kan give 4 ampere ud. 3 ampere kan de holde sig. De kan kortvarigt holde til 10 ampere i 3 sekunder. Så hvis der skulle ske en kortslutning, og vi kommer op på de 4 ampere, så tror jeg, at Eggersen den er koblet fra inden. Man kan også få dem i 1 ampere, det kan man overveje, om man vil bruge dem. Jeg vil helst være på en sikker side, så jeg har så brugt de her 3 ampere. Og som sagt, den runde ring her, det er katoden, og den uden ring, det er anoden. Så jeg købte lidt hulblade, så man kan skære ud med en hobbykniv, eller på anden måde klippe ud og lave mine små moduler. Her ser vi så mine moduler, der er monteret på S88 tilbagemeldingsboksene. Vi ser ledningen, der går tilbage til 0, som har forbindelse med alle anoderne. Og så ser vi for hver diode, for hver katode, den er forbundet ind til en af indgangene på S88-boksen. 16 i alt per boks. Så de er rimelig enkle at eftermontere på boksen, synes jeg. Og her ser vi tilsvarende for mine G-Guys tilbagemeldingsmoduler. De har skrueterminaler, så de er lidt enklere at komme til. Men det er samme princip. Ja, så meget vil bare teste, om det hele det fungerer. Jeg har sat en automatik i gang, hvor der kører 9 togstammer rundt på en gang. Og de kører bare. Der er ikke nogen uprovokeret stop. Så det har i hvert fald ikke skadet. Jeg mener faktisk, det har hjulpet. Hej og tak for den her gang.